Hej og velkommen. Jeg er lige kommet fra arbejde af, og der er lige kommet en opdatering. Den var der også i går og forgårs, tror jeg. Men det kommer an på, hvornår jeg uploader den her video. Ja, så er det lige meget, hvornår jeg siger det. Så der er kommet body system. Det gør jeg om. Du kan få en makker, en Pokémon makker. Så det vil sige, vi skal nemlig gå herind. Og så skal vi gå herhen. Her har jeg min Pokémon makker. Nej, det ved jeg ikke. Jeg kan ikke vise hvor bunden, så skal jeg starte forfra. Fordi at den her Bulbasaur så er været tilknyttet så meget af. Fordi at jeg skal have den udviklet til Ivysaur. Så det kan jeg ikke vise lige sådan. Men hvis jeg kan huske rigtigt, så skal man gå herind, tryk body, og så kommer alle mulige Pokémon, du kan vælge, og så trykker du på den, og så bliver det din body. Og ja. Jeg havde nogle gange selv at sats. Så det er jo ikke 100% det her er med. Kom nu, fortæl mig. Jeg ved, om få minutter går den ud. Og så er det for sent for mig. Fortæl mig nu, hvor du er. Fuck, det her er irriterende. Jeg kommer så. Okay, den er her ikke. Så jeg går bare den her vej. Så må jeg bare håbe på det. At jeg får den. Ja. Det gør jeg ikke. Så. Det var en træls scene, den der. Men det var ikke noget, jeg rigtig kunne gøre.